Næste foredrag handler så om kristendom og islam, forholdet mellem, og det er Katrine Mikkel Holm, og nu er hun jo godt nok formand for en af de arrangørerne bag det her arrangement, men alligevel så er det min pligt at præsentere hende. Udover at hun er teolog, så er hun forfatter og debattør inden for en lang række emner, fast kommentator på Jyllandsposten og bestyrelsesmedlem af Danmarks Radio og formand for Trykkefrihedsselskabet. Værsgo. Tak skal du have. Vi har jo holdt et oplæg, som selv ikke handlede om islam. Vi bliver altid beskyldt for at have islam på hjernen, så det vil jeg jo gerne bevise, at vi har, så det kommer jeg til at tale om nu. Men jeg taler også om andet, fordi det, jeg egentlig gerne vil bruge tiden på i dag, min begrænsede tid, det er at gøre op med noget af det, jeg kalder de falske myter. Når vi hører om truslen mod ytringsfriheden fra islamisk side, og vi er jo i Aarhus, hvor man om nogen ved, at vi har jo en livstidsfange siddende ude her i Aarhus udkant. Jeg tænker selvfølgelig på Kurt Vestergaard, der kom til at lave noget med en bombe i en turban. Men når man taler om presset fra islam på friheden, især på ytringsfriheden, så siger man altid, når man det har vi jo, jamen Bibelen er lige så slem. Men vi er jo kommet længere. Og man kan sige, at den opfattelse, som er meget udbredt, det er, den kommer egentlig fint til udtryk i den her tegning, som er helt ny fra Berlingeren her for et par uger siden, formodentlig i anledning af islamisk stats bloddrømmende aktiviteter, og startes, jeg ved ikke om det er Mohammed eller Allah eller en blanding, han er ret trist, nu er de gået fuldstændig amok dernede, det er jo ikke ham, der vil have det, det er noget, de har fundet på, og så siger den kristne gud, det gjorde mine også for 500 år siden, og så kommer så den jødiske gud og siger, at det gjorde de for 2.000 år siden, og de er ikke helt færdige nu, fordi der foregår ting i Israel. Går jeg ud fra. Det er det, der er meningen. Så det, som ligger i den tegning, meget morsomt og elegant formuleret, det er det, jeg kalder de falske teser. Alle religioner er stort set det samme, kan for det første. Det er en udbredt tanke. Alle religioner er stort set lige intolerante. Vi er 500 år længere fremme end islam. Det vi håber på, det er, at der kommer en islamisk Luther, og nogle gange er det en islamisk Grundtvig, det skrev Nasser Kader for nylig, så får vi bliver problemet løst, det bliver i hvert fald betydeligt mindre. Og Bibelen er lige så fuld af voldsopfordringer, som Koranen er. Og jeg vil gerne simpelthen prøve at kigge på teksterne, og jeg prøver faktisk at gøre det så tekstnært og kedeligt som muligt, og neutralt som muligt. Det er jo ikke nogen hemmelighed, hvor jeg står, men alligevel, jeg vil prøve at gøre det ret tekstnært. Inden vi går til teksterne, og vi når jo ikke dem alle, men jeg tager jo selvfølgelig de mest bloddrøbende, så skal man selvfølgelig forstå, at der er forskel på teksterne. De har hver deres status i de forskellige religioner. Altså fortolkningspræmissen, og der er altså nogle slagfejl, det er bare for at vise, at for eksempel i vågne, der skal selvfølgelig, der er noget deroppe. Men altså bøgerne har forskellig status. I Koranen har jo en anden status end Bibelen. Koran betyder simpelthen recitation. Og tanken er jo, at det er gennem Koranen, at man kender Allahs vilje, og det er her, man får at vide, hvad der er den rette vej, altså shariaen. Alle har åbenbaret sig tidligere, men alle andre skrifter end Koranen er enten et forsvundet, eller to forvansket. Og det gælder også Mosebøgerne og evangelierne, som jo bliver meget pænt omtalt i Koranen, men samtidig bliver det jo sagt, de er blevet forvansket af jøderne og de kristne. Koran er recitation. Muhammed er ikke bare inspireret af Gud, sådan som kristne fundamentalister siger om Bibelens forfatter. Nej, han har fået det direkte. Han reciterer direkte af den himmelske bog, som findes i kopi i den jordiske Koran. Og det er meget karakteristisk, at det, der er den hellige nat i islam, det er den nat, da ærkeenglen Gabriel bringer bogen fra den syvende himmel ned til den nederste. Den hellige nat i islam handler om Koranen, mens vores hellige nat er Bibelen, der handler om, at Gud bliver menneske. Så man kan sige, at en bog, ikke en person, er i centrum i islam. Og det er anderledes i kristendommen. Altså, der er ingen tvivl om, at Bibelen er helt uomgængelig, men man ved også, og det har vist den Bibels, det er Oldkirken også, Gamle Testamentets
hvad skal jeg sige, før det gamle Israel vidste det også, at det skrevet af mennesker, det er et menneskeligt vidnesbyrd om Guds åbenbaring i historien. Det er også en tekst, der kræver fortolkning i tro, vil jeg mærke. Den skal det er så Luthers tanke, at det hedder ved troen alene. Kan vi forstå det for alvor, hvad der står i Bibelen? Til gengæld er det ved skriften alene. Det er ikke, hvad paven siger, det er, hvad bogen siger. Man kan sige det sådan, en person er i centrum i modsætning til islam, men selvfølgelig kender vi kun personen fra bogen. Jeg vil begynde med, når vi så kommer til, det er sådan forudsætningerne for at forstå deres status. Så vil jeg så skynde mig videre til Nytestamentet og spørge, hvorvidt der findes voldsopfordringer i Nytestamentet. Det er faktisk ret hurtigt gjort, fordi det er så åbenlyst, at det gør der ikke. Det bliver nogle gange sagt i debatten. Jeg har hørt professorer som Frederik Stjernfeldt og andre sige det, men det er uden hold i teksterne. En af dem, der har undersøgt det systematisk, det er Tina Magaard, som er islamist, har lavet islamiststudier, og hun lavede en sproglig analyse af voldsforestillinger i 10 forskellige religioner herunder kristendom og islam. Det gjorde hun i 2005. Og der er det, hun kom frem til det, som jeg citerer hernede, altså en kristen, der vil begå terroraktioner, vil have meget svært ved at finde en tekst i det nye testamente, der opfordrer til det. Der findes, hvis man ser på det rent sprogligt, der findes 30 steder, hvor der er henvisninger til krig og kamp, og det er kæmpe i Nyt Testamentet, men for det meste er det tydeligt en åndelig kamp, som det også fremgår af de citater, jeg har brugt her. Altså, når man skal kæmpe sammen i bønner, så er det jo tydeligvis ikke noget, der foregår med kampvogne eller raketter eller den slags. Det eneste citat, der er blevet brugt eller misbrugt til sådan fysisk vold, nemlig under korstogene, det er Matthæus 10:34. Tro ikke, at jeg er kommet for at bringe fred på jorden. Jeg er ikke kommet for at bringe fred, men svær. Men når man så kigger på det i kontekst, og det er jo et misbrugt betydning, det er et misbrugt frase, hver gang man kommer med et Koran-citat, så får man at vide, at det skal læses i kontekst. Det skal det jo selvfølgelig. Man skal altid se på tingene i kontekst. I hvert fald, når man læser, hvad der står mere i Matthæus 10:34, så er det ret tydeligt, at, jeg kan citere det for jer, han siger så videre, jeg er kommet for at sætte splid mellem en mand og hans far, en datter og hendes mor, en svigerdatter og hendes svigermor. Det sidste skulle jo så ikke være så svært. Men, og så siger han, den der elsker far og mor mere end mig, er mig ikke værd, og den der ikke tager sit kors op og følger mig, er mig ikke værd. Altså, det bliver talt om svær, og så bliver der talt om kors, og kors er jo netop den passive lidelse. Og det er også tydeligt, at det jo ikke er en islandsk blodfejde, han lægger op til, hvor man skal begynde at angribe hinanden med knive osv. Det er en åndelig kamp, hvor man skal sætte Jesu ord over hensynet til sin familie. Det er ret tydeligt, at det er også sådan, det er blevet forstået i historien. Det var en, hvad skal vi sige, ret lang udefortolkning, man fandt på på korstogens tid. Så vidt om Nytestamentet, sagen er meget klar. Nu er det jo så sådan med kristendom, at det nogle gange bliver sagt, og det siger Tina Magaard faktisk også, når man altså, gamle testamente er jo ikke, det er jo jødernes skrift, det er ikke vores. Det er ikke korrekt. Sådan er det ikke ifølge klassisk kristendom, sådan er det ikke ifølge folkekirkens bekendelser. Der er gamle testamente, vi kan ikke bare tørre det af på jøderne. Det er også en del af vores bibel, vores kanon. Og på en måde gør det jo det mere interessant, fordi her kommer vi til noget af det mere tricky del af det. Men man kan sige, at status er jo, at Gamle Testamentet er jødernes bibel, men for kirken er det noget andet. Der er det hedder i bekendelseskrifterne, som jeg blandt andet har skrevet under på, at det er en samling profetiske skrifter. Altså, Gamle Testamentet, det lyder jo også sådan, altså ordet siger det jo, det er historien om den gamle pagt. Og det er der, hvor vi hører om, hvordan hvor Herre kommer med løfter, og der kommer profetier om det, der skal ske i Nytestamentet. Vi kan ikke forstå Nytestamentet uden Gamle Testamentet. Så vi kan ikke, som sagt, vi kan ikke bare sige, det har vi ikke noget med at gøre. Men det, som er interessant, det er så at se på, hvad det er for en form for vold, vi har i Nytestamentet. Den mest kreatiske del af Gamle Testamentet er
især, især den bog, der hedder Josfa-bogen. Altså den del af historien, hvor der handler om, at man skal indtage Kanaans land. Det er jo det land, som Moses har fået lovning på af Gud. Og nu er Moses død, og Josfa tager over. Og Josfa får meget præcise angivelse af, hvordan han skal kæmpe. Han skal kæmpe, og jeg siger det i detaljer, han skal kæmpe mod hittitterne, han skal kæmpe mod amoritterne, han skal kæmpe mod kananæerne, hevitterne, jesobitterne, altså nogle specifikke stammer. Og det foregår alt sammen i datid. Gud befalede det, og Josfa gjorde det. Og jeg har prøvet at slå op i Josfa-bogen, ligesom at finde nogle rene voldsopfordringer, man sådan kunne tage ud af tid og sted. Og det er rigtig svært. Det er ligesom bevævet ind i den historiske fortælling. Lad mig bare komme med et eksempel, hvor Gud så siger til Josfa, og her er han altså konkret: læg et baghold vest for byen. Når jeg indtager byen, skal I sætte ild på den. I skal gøre, som Herren har sagt. Det er min befaling til jer. Her er hvor Herren slags overkommandant, der sidder sådan bag fronten og kommer med sender instrukser ud til dem, der er ude ved fronten. Det, som er interessant i den her sammenhæng, det er, at volden er for det første afgrænset geografisk. Det handler ikke om, at hele verden skal erobres. Det handler om én ting. Kampen om Kanaans land. Volden er afgrænset tidsmæssigt. Den foregår i fortiden. Altså, Gud sagde sådan. Han befalede det, og så blev det udført. Han giver aldrig en åben, evig befaling til israelitterne om, og deres efterfølgere om, at dræbe ikke israelitter. Og det kan vi jo så sige, når vi ser på jødedommens historie, så må vi jo sige, at det har jøderne jo heller ikke gjort. Man kan, den islamforsker, der hedder Raymond Ibrahim, har formuleret det på den måde, at volden er deskriptiv, ikke normativ. Altså det er en beskrivelse af guddommelig vold, men ikke et påbud om det. Så vidt det gamle testamentes, hvad skal vi sige, guddommelige voldsopfordringer. Så kommer vi til Koranen. Og der vil jeg jo ikke gå i detaljer med alle de såkaldte sværvers, som jeg forudsætter, at en hel del kender. Jeg vil lige fremhæve to. Og det er altså den første her, sura 9:28. Vi skal bekæmpe dem, der ikke bekender sig til den sande religion, indtil de kude er reddet til at betale skat. Den gode nyhed er jo her, at det her er henvendt til bogens folk, det vil sige jøder og kristne. Den gode nyhed er, at vi ikke skal slås ihjel, vi skal kun være de mere undertvinges. Men den næste der er det jo værre. Det gælder så alle de andre, som er politeister. Når de fredhellige måneder er omme, skal I dræbe dem, der sætter andre ved Guds side, hvor som helst I finder dem. Der er jo ingen tvivl om, og det ved man også, selvom koranforskning jo er meget i opbrud for tiden, så vi ved ikke, meget diskuteret, hvor gammel den er, og hvad den historiske baggrund er, men der er jo ingen tvivl om, at den har en historisk baggrund. De her vers handler om, sandsynligvis, muslimers kamp med kristne byzantiner heroppe, og muslimers kamp mod nogle politeister af forskellige form. Det, der er interessant, er, at det står der ikke. Altså, det er forskellen til gamle testamente, hvor der står hittitter og dit og dat, og det sted, og så videre. Det her, det er en ren opfordring. Og det er i nutid. Og det har haft stor betydning og inspiration, og det har det den dag i dag. Tina Madgaard, for at vende tilbage til hende, hun siger, at der er ingen tvivl om, at islamiske terrorister kan finde skriftsteder i Koranen, Hadith og Muhammeds biografier, som de kan bruge som argumenter for at øve terror mod civile. I islam er terror et begreb, der findes lige fra begyndelsen som et legitimt og af og til et obligatorisk middel. Altså kort sagt, det er ikke bare en opfordring, det er faktisk en pligt at gøre det. Teksterne i islam adskiller sig meget klart fra de øvrige religioners tekster, vil langt mere opfordre til vold og aggression. Og det vil så sige, at hendes pointe er altså egentlig at fremhæve islam i forhold til alle andre religioner. Jeg vil sige lidt mere om jødedom og islam, fordi der er jo ingen tvivl om, at de ligner meget hinanden på afgørende punkter. Man plejer også at kalde dem lovreligioner begge to. Og hvis vi ser på lovpakken i det gamle testamente, og ser på lovpakken i islam, så er der jo klare sammenfald. Det gælder renhedsforskrifter, det gælder
straffe mod homoseksualitet, det gælder straffe for utroskab. Og der skal du ikke gøre nogen hemmelighed, at 5. Mosebog foreskriver, at kvinder, der begår utroskab, skal stenes. Der er, jeg har lige læst det op igen, der er sandelig også, hvis i ligestillingsnavn kan jeg berolige med, at mænd også bliver straffet hårdt. Men det med stening, det er så lige kvinder, det rammer. Koranen er lidt tolerant på det her punkt. Utroskab skal straffes med 100 piskeslag. Men, og det skal jo selvfølgelig med, nu sagde jeg det med fremhævet, det med bogen, altså, som er altså afgørende, ja, bogen er afgørende, men Muhammeds eksempel er jo så sandelig også, så når en hadith fortæller, hvad Muhammed dømte en utro kvinde til stening, så har det også forpligtende betydning i dag. Det kom jo frem i 2002, hvis I kan huske det, hvor Abdul Wahid Petersen jo måtte sige, at han ikke brød sig om stening, men det var en straf, der var forordnet af skaberen, og så kunne han ikke sige nej til den. Så en hadith er også forpligtende. Og her altså er der jo, kan man sige, meget, altså her det er jo helt ens, hvad der er med hvad islam og jøderne, hvad jødedommen foreskriver i deres hellige love. Og så kan vi så sige, at vi har altså også i vores hellige skrift en lov, der foreskriver, at vi skal stene, at kvinder, der er utro, skal stenes. Er man så er kristendommen så eller folkekirken en slasket udgave af kristendommen, når den ikke selv lærer det? Nej, det er den ikke, for der så sker så noget i næste del af Bibelen i Nye Testamentet, og her skal man så bladre om til Johannes Evangeliet 8, som sker ud i pap. Det er der, som jo er en fuldstændig parallel til denne her historie om Mohammed, hvor som bliver præsenteret for en utro kvinde. Så bliver Jesus præsenteret for en utro kvinde, eller hvad man kalder det, og så bliver spurgt, hvad skal der ske med hende? Og det er jo selvfølgelig, man vil høre, hvad mener du om den hellige lov? Og så er det, han siger, at den af jer, der er uden synd, skal kaste den første sten på hende. Og så er det jo sjovt nok ikke nogen, der har lyst til at gøre det. Men det, der ligger her, er en stor ændring af den, hvad skal vi sige, det er et udtryk for det opgør med lovreligionen, som man får i Nye Testamentet. Og som jo er forklaringen på, at vi ikke er forpligtet af den steningsstraf, og ikke har praktiseret det, den steningsstraf, som jo Gamle Testamentet indeholder. Paulus er den, Paulus har jo også skrevet de ældste tekster i Nye Testamentet, den, der kraftigst udtrykker det. Loven får en ny funktion. Den skal klæde mennesket af. Det er det, der også sker med den her historie om den utro kvinde. Der er ikke nogen, der kan leve op til loven, fordi alle er syndige, og derfor kan vi ikke tillade os at være selvretfærdige og kaste med sten på andre, både i helt bogstaveligt forstand og også i overført forstand. Og det er noget, som Paulus gør meget ud af for at sige, at det er kristne budskab gælder også for ikke-jøder, og man skal ikke, er ikke forpligtet på at overholde loven, for det er ikke det afgørende. Lovens funktion bliver så at klæde mennesket af moralsk og vise, at det har brug for Guds tilgivelse. Og det er jo sådan, man skal forstå bjergprædikenen. Hvis nogen af jer har læst den for nylig, vil I jo opdage, at dem, der siger, at man burde også indrette samfundet efter bjergprædikenen, det kunne blive så godt. Det er så radikalt. Du må ikke tænke ondt om din bror, så er du dømt. Det er så radikalt, at ingen kan leve op til det. Og derfor ender man, som Paulus skriver, ups, nu røg jeg lige væk. Som Paulus skriver i det berømte sted i Romerbrevet 7, at det vise mennesket, at det gode, som det vil gøre, gør det ikke, men det onde, som det ikke vil, det gør jeg. At lovgærninger bliver intet menneske retfærdigt over for ham, og altså over for Gud. Det, der kommer ved loven, er syndserkendelse. Et menneske gøres retfærdigt ved tro uden lovgærninger. Og det får jo en helt konkret betydning, nemlig, at nu begynder man som kristen, denne her religion, påstår at være den sande aftager efter Moses og Jakob og dem alle sammen, og man holder op med at følge renhedsforskrifterne, man lægger Toraen på hylden, og man ekspanderer i Romerriget, og bliver en ikke-lovreligion. Vi får en, det der er forklaringen på, at vi ikke har en kristen sharia. Ja, eftermiddag, lidt senere på dagen, kommer vi til at høre Mikkel Mutafari, og jeg mener, det her, jeg har ikke citat, jeg har ikke kilden, men jeg mener, at den her distinktion er en, som stammer fra ham. Men jeg vil i hvert fald gerne, jeg synes, den er meget klargørende. Fordi også i forhold til, når vi taler om
trusler mod frihed og vold osv. Som sagt, hvis jøderne havde en ambition om at indrette hele verden efter Mosebøgerne, så ville jødedom være en trussel mod ytringsfriheden, for der er blasfemistraffe i Mosebøgerne. Men det er det jo, altså sådan er det jo ikke. De har jo en lidenskab, og det er den lille strimme land, som de jo også kæmper om den dag i dag. Det, hvad der sker i Danmark, det er ikke særlig relevant for en jøde. Jødedom er jo en ekstremt indadvendt religion, og den er ekstremt jøder er har jo historisk været her i vores land været utroligt. Måske har de været ikke så. De har ikke været rede til at assimilere så meget, men de har været meget lovlydige. De har altid været meget loyale over for den værstlige øvrighed. Senere er de så også. Ups, det kommer Kennedy, han kommer senere. Og det er så fordi, at det er en lovreligion, men det er også en partikulær religion. Den har ingen ambition om at erobre hele verden. Kristendommen er ikke lovreligiøs. Til gengæld har den jo en ambition om at gøre hele verden kristen. Altså, vi skal gå ud, kristne skal gå ud i alverden og døbe børn i, eller døbe folk i Jesu navn. Og så har vi så islam, som er en kombination. Du har lovreligionen, du har lovreligion, og du har en universalisme. Og det er der, vi har, om jeg så må sige, balladen, eller vi har problemet. Det er i hvert fald forklaring på, at vi igen og igen, og jeg mener sandsynligvis i højere og højere grad, vil opleve et pres fra islamisk side, også i Europa, på hele vores samfund, men det, som selvfølgelig optager mig især, på friheden og ytringsfriheden. Og at vold ikke er noget, som er haram, men snarere halal. Så var det lige til sidst. Jeg ved ikke, jeg snakker som et vandfald. Hvor meget tid har jeg overhovedet? Har jeg masser af tid? Over 7 minutter. Over 7 minutter. Det her er jo bare en lynris. Men jeg slutter af med at sige lidt mere om det her med opgøret med lovreligionen i Nye Testamente. Og det er selvfølgelig fordi, at jeg har været i den her debat i så mange år og været tiltagende frustreret over, at den mangel på elementær viden om, hvilken revolution Nye Testamente egentlig indeholder. Og jeg vil gerne henvise opmærksomheden på Kennedy, fordi han holdt jo en ret kendt tale i 63 i Berlin. Og der citerer han i virkeligheden Paulus. Der siger han jo, her har vi det. For 2000 år siden var det stolteste et menneske kunne sige, Civis Romanus sum. I dag i den frie verden er det stolteste, man kan sige, jeg er berliner. Civis Romanus sum, en berliner. Ja, det var ikke så godt. Han sagde jo i virkeligheden, jeg er en berliner Pfannkuchen, men altså det. Han vidste ikke bedre. I'm a donut, ja. Men meningen var god nok. Civis Romanus sum, jeg romers borger, det stammer vist nok fra Cicero, det var et bormob i Romerriget, og det er altså, men det er også noget, som bliver sagt af Paulus i Apostlenes Gerninger, kapitel 22, da han blev arresteret. Og der påberåber han sig, jeg er romersk borger, derfor skal han ikke bare behandles som en slave, nej, han vil have en fair rettergang, for han er romersk borger. Det, der er interessant, er jo, at hvis han havde en ambition om at lave et kristen kalifat eller en sharia-lov, så ville han i hvert fald være enormt hyklerisk, hvis han påberåbte sig sit romerske borgerskab. Men når han gør det, så er det, fordi han ikke har en kristen sharia. Og at han har sådan set brugt alle sine kræfter på at gøre op med en kristen sharia. Så derfor så er der en meget god pointe i, at man siger det. Og det som, noget af det, som kristendommen har været, hvor det hører meget for igennem tiden, det er jo, og det er også Paulus, der siger det, at de siger, at man skal være lydig mod den værstlige øvrighed. Altså man skal være, selv på det her tidspunkt, hvor kejseren er hedensk, og skal man være lojal overfor, skal man være adlydig, hvad han siger. Man skal også være rede til at gå i krig og være soldat. Der, hvor grænsen går, det er, hvis kejseren ikke kender sin egen grænse og begynder at kræve, at man skal tilbede ham som en gud, så skal man til gengæld sige nej. Det er så efter det er ikke noget, Paulus forholder sig til. Men hvorfor siger han det? Ja, det gør han jo, fordi at han ikke har nogen ambition om at erstatte den almindelige sekulære myndighed med en anden.
Og det er jo noget andet, hvis du har en ambition. Hvis nu han havde en ambition om at lave et kalifat, så ville han jo ikke overhovedet gide bruge tid på at understrege det over for sine menigheder. Jeg vil ikke sige så forfærdeligt meget mere. Jeg håber, der kommer spørgsmål og kommentarer. Men altså, jeg synes, den distinktion, som jeg synes er vigtig for at forstå os, hvad vi står med i dag, det er denne her, at der er det lovreligiøse, der er det partikulære, der er det ikke lovreligiøse, og det universelle, og så har du en kombination til sidst. Og vi skal passe på med at underkende den betydning, som religion har, herunder også religiøse tekster. At vi har en forfærdelig tendens i dag til at sige, at finde socioøkonomiske årsager, eller bare lægge de her tekster til side som noget kuriøst og ligegyldigt, fordi det er meget udbredt i Vesten i dag, at sådan opfatter vi det, så går vi også ud fra, at det gør de andre også. Så mange var ordene. Mange tak. Ja, tak for et særdeles opklarende foredrag, som jeg også lægger godt i tråd med det, som kommer til at diskutere senere i forhold med islam og islamisme. Og vi har en tid til spørgsmål.